Her har vi så en figur, som beskriver, hvordan EU får vedtaget love og sådan. Ja, altså vi har borgerne hernede, og så har vi EU-parlamentet, og de bliver altså valgt af borgerne, som man kan se her på pilen. Ja, og EU-parlamentet, det er dem, der vedtager love i EU, som man kan se her. Ja. Ja. Og de vedtager dem altså sammen med ministerrådet, som er herover, som man også kan se. De har også en pil op til EU-lov, hvor der står vedtagelse. Det er så fordi, at der er en minister inden for alle områder, altså f.eks. økonomi og miljø og så videre. Og så sidder der nogen fra nogle forskellige lande, og også skal vedtage lovene. Men lovforslagene kommer fra kommissionen, som man kan se her. Der er forslag ud til EU-parlamentet og forslag ud til ministerrådet. Så kommissionen har en rigtig vigtig opgave at komme med de her lovforslag. Altså faktisk er det borgerne hernede, der vælger nationale parlamenter, som så udvælger regeringer, som udpeger kommissionen. Altså, så de er ikke bare nogle tilfældige mennesker. Men de kommer i hvert fald med lovforslag. Men udover at komme med lovforslag til ministerrådet og EU-parlamentet, som så skal vedtage det, så det faktisk bliver en lov, så når det er en lov, så kan de enten lave det til en direktiv, som går ned til de forskellige regeringer. Og det betyder fx, hvis nu loven lyder, at der fx maks må være 10% sukker i en sodavand, så skal landene i EU ligesom overholde det. Men de kan godt, på grund af at det kun er et direktiv, så kan de godt altså sige, at det fx maks må være 8% sukker i sodavand i deres land. Men hvis EU-loven er en forordning, så skal de forskellige lande og regeringer i hvert land overholde loven 100%, som EU har lavet den. Og det er så kommissionens opgave at sørge for, at de forskellige lande, de overholder de her forordninger. Det er derfor, der står EU-lovforordning til kommissionen, ikke? Ja. Og det er ligesom det, den her pil her. Altså kommissionen, hvis der er en forordning, sørger for, at borgerne i landene overholder den. Ja, og hernede, der er det fandme det der med, at der kommer et direktiv fra EU her ned til de forskellige regeringer. Men den her regering vælger for eksempel at lave en endnu større begrænsning, for eksempel på det med sodavand og sukker, så de laver altså direktivet omsat til en lov, som borgerne skal overholde. Ja, men altså det er kommissionen, som er valgt af regeringen og så videre, som skal komme med forslag til ministerrådet og til EU-parlamentet. Og det er lidt ligesom EU-parlamentet er lidt ligesom en regering for sådan hele EU. Men det er i hvert fald EU-parlamentet og ministerrådet, der så vedtager love. Og ja, så kan det blive til et direktiv eller en forordning. Og direktiv, det er ligesom det her med, at der er nogle regler, som landet skal overholde, men de kan godt ændre dem en smule, men en forordning skal være ordret, som EU har lavet dem. Og det er kommissionens opgave at sørge for, at borgerne overholder det.